chikane. En gang fra venstre, krydser mod højre. Den er næsten snæver. Fire til højre hit. Sæt igen. Sæt igen. Synes jeg. Kom, kør. Jeg kunne lige høre det. Fire til venstre to. Venstre, som går videre til venstre 2, som går til en højre 2.
Venstre 3. Højre 2 til Venstre 3. Det går til en 3 til højre 2. Så 100 til højre 2. Så det 80 gennem bruger. Og 50 til højre. Og det er mod den her opgang. Og 50 til højre. 50 til højre 2. Minus 3 og bløder. Fik fat i det overhovedet, den her omgang. Ja. Ja, 100 gennem bordet. Så kom det en venstre 2. Så 200 til højre 2 minus. Højre 2 minus. 260 til højre 2. Så er højre 2. Så 100 til sin kage. Den gør jeg fra venstre, krydser mod højre. Så er det 80 til en venstre 2. 200 til en venstre 2 minus. Chikane, indgang på venstre.